your chapstick. Call it mango sugar high. Hej vloggen, så er vi tilbage igen. Jeg tror Ida skriver nu. Hallo. Jamen jeg tror jeg kan høre det ude på vejen. Welcome. Jeg har lige startet vloggen. Hallo. Hej vloggen. Ida er ankommet. Hyggeligt. Men velkommen til. Jeg har handlet ind allerede. Har du? Ja. Score. Så hyggeligt. Men welcome. Så kan alle lige få en tur. Samtidig med Ida. Jeg skal også bede om en tur. Hygge. Farmor sad ude i haven. Hvor er du sød. Ej, jeg elsker det her billede væk. Ej, den er virkelig Også det der billede. hyggeligt. Så sådan alle vores højder vi nogensinde. Der, ja. Og dato, og det går helt herned. Se. Karoline 2005, tror jeg der står. Ja, det ligner. Det er ret hyggeligt. Og Malle 2007. Ja. Man har været nogle bedte nogen engang. Ja, og så går den helt herop. Og selvfølgelig min far, der også lige skal være med, ikke? Ja. Kim, yes, det er super, det er godt. Så har vi kahytten herover. Det er hyggeligt. Så kan man sidde hernede, hvis det er dårligt vejr, eller sådan, hvis det blæser rigtig meget. Og bare stadig have sindssyg udsigt. Præcis, der er hyggeligt. Jeg elsker at være her. Ja, man går bare hen til trappen derhenne, og så går man ned ad den, og så er man simpelthen på stranden. Rigtig sommer i DK igen. Vi kan lide det. Og det var godt nok på tide. Ej, og det var bare så på tide. Nu skal vi male lidt. Vi har lidt problemer med, hvad vi rent faktisk skal male. Så nu kigger vi på Pinterest, så vi kan få nogle idéer. Ellers kan man bare male en blomst. God klassiker. Altså, Eller det var det en af de her billeder. det er bare blomster. Ja. Yeah. Altså, Ellers så skal man kan også male en drink, så vi kan male en Aperol. det er faktisk hyggeligt. Det kunne vi godt. Jeg maler en Aperol. Skal jeg male noget andet? Du kan male en strawberry daiquiri, eller en pina colada. Eller en espresso martini. En oliven i eller sådan noget. Ah ja, det er hyggeligt. Det gør vi. Hvad er der? De er på mig. Sidder bare og Så er vi skriger også i gang? lidt. Ja. Så kan I grine af mig. Det er færdigt resultat. Jeg føler, vi er ret godt tilfredse. Så har vi også sat stemningen på de næste 3 dage. Ja. Vi gør os mentalt klar til alkohol. Sådan en der. Ja. Skal vi have senere. Faktisk nu. Jeg koger seriøst så meget. Jeg tror også, det er, fordi vi sidder inde i en sauna. Ja, vi sidder ikke inde i sauna. Vi har kørt rundt i så lang tid for at finde en plads, fordi vi skal ned og hente vores armbånd nu. God festival. Tak alligevel. Så har vi armbånd. Yes! Det gik jo meget godt. Og hurtigt. Og meget hurtigt. Vi glæder os til i morgen. Det bliver så godt. Yay! Nu skal vi bare lige gå tilbage. Vi skal lige have isterninger. Ja, ud og købe isterninger og nogle is. Og så skal vi hjem og have en Aperol. Kæmpe stor Aperol. Kæmpe Aperol. Vi er kommet tilbage i huset, og vi har lige lavet lidt mad, fordi vi er meget sultne. Frokost. Så vi er virkelig sultne. Det gik op for mig, at jeg kun har fået en bolle med ost i dag, så vi skal have noget mad. Og så skal vi lave en Aperol bagefter. Jeg har lavet en med ost og en med noget spegepølse. Og Ida skal have ost og pålæg chokolade. Men det smager godt. Pålægchokolade har aldrig gjort nogen noget. Nej, præcis. Der er en grund til, at vi har købt det jo. Cheers. Jeg kan ikke smage forskel i forhold til, om Aperollen skulle ovenpå eller. Nej, det smager det samme. Jeg har hørt, at Jeg tror, det er en skrivende. ja, jeg har hørt, at man ødelægger en Aperol Spritz, hvis man putter Aperollen i først. Så nu har vi prøvet at tage den i til sidst. Men jeg ved ikke, om vi måske har taget for meget dansk vand i til gengæld. Den smager ikke så meget af det. Jeg tror også ret meget dansk vand i.
det er måske også meget godt, at vi starter stille ud. Nu skal vi bare spille lidt Yahtzee. Så skal give mig baghjul. Og spise nogle chips. Jeg har det med at vinde over Ida i Yahtzee. Ret stort faktisk. Ja, det... Har jeg nogensinde vundet over dig i Yahtzee? Det tror jeg faktisk ikke. Jeg tror det ikke. Oh well. Nu er det Yahtzee time. Ikke rigtigt. Jeg tror på dig. Jeg skal bare have ikke. Ej, vi prøver at gå efter 3 næste. Ej, det er fint nok. Jeg samler op på det. Ja, På et eller andet tidspunkt. det skal nok komme. Jeg ved ikke, hvad jeg skal vælge. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gå efter. Ida, jeg kan jo ikke gøre noget. Jeg har kun et slag tilbage. Jeg mangler 3-1. Skal jeg bare prøve at gå i 3-1 så? Det gør jeg. Jeg fik 3-1-4. Bedre end ingenting. Ja. Kan også tage et par på 10. Nå, for jeg har allerede brugt et par. Nå. Og jeg har også brugt 2 par. Og jeg har også brugt hus. Så 3 ens papirerne. 3-1 for pigerne. Yes, det er det, vi gør. Okay, vinderen af vores Yahtzee-turnering, den er fundet. Hvem tror du, det blev? Hvem tror du vandt? Jeg tror, det er dig. Tror du, jeg vandt? Ida, du fik 241 point. Ja. Og jeg fik 235. Det er løgn. Du vandt. Jeg sagde, Første gang, Ida nogensinde har vundet over mig i Yahtzee. Når man ikke har held i kærligheden, så må man jo have held i spillet. det er umådeligt dårligt. Ja. Satans. Good game, good game. Kan det stå rundt? Men hvordan skal det stå herinde? Er det her et spyd? Næsten alle pigerne er kommet, og de bygger telt nu. Spread out the tent. Vælge hjem to the ground. Using the tent pegs. Er det så de her pløkker? We're putting in the plugs now. You head to the next one. Så ja, pigerne de laver telt, eller sætter telt op, og Ida og jeg, vi har lige lavet aftensmad, og så mangler vi de sidste 2 piger. De havde lige lidt problemer med cyklerne. Men jeg tror, vi er på plads lige om lidt. Men det er lidt Ikke sætter pløkkerne i, så skal du til at hive det ud, mens pælen står. Så nu har vi sådan... Det er også træls. Det er fordi, jeg tror, det er lidt anderledes. Vi har en diskussion om telte, og ellers så har nogle andre institutioner lavet et lækkert måltid til os. Grillet, flamberet peberfrugt. Grillet, flamberet peber. Hvidløgsflyt, som også er på grillen. Vi har noget øl, grillkylling, pastasalat. 2 gange pastasalat faktisk. Der er en med oliven og en uden oliven. Ja, til de kredsende. Vigtig detalje. Og så har vi en hvad hedder det? Vandmelonsalat. Og så er der vin. Ja, der er lige Insta-moment herude. Samme billede som sidste år. Men det bliver man nødt til. Der er så flot. Det er så fint. Nu er vi fisk. Så er der It's a new day. Vi har lige gjort os lidt klar alle sammen. Og nu skal vi faktisk til at spise noget frokost. Og Isa også gerne med at gøre sig klar. Er det ikke hyggeligt? Yes, vi har lavet helt klar. Ej, det er så hyggeligt. Skal jeg sidde sådan af dig, Selma? Yay! Fuck, det er lækkert. Så fløj jeg ind i mit tørklæde, mens jeg gik på sådan. Cheers! Okay, jeg er klar nu. Isa, hun er færdig. I'm sorry, jeg tror det er nok at redo. Nej, det tror jeg også, det var lige. Hey! Prøv at se den. Det er næsten lidt. Ja, det er fordi... Var det godt? Ja, var det godt! Vi vandt! Stort! Solbriller! Nu der har vi lige spillet tennis, og nu skal vi lave beerfang på bordet, og vi vinder igen. Okay, Selma laver trickshot nu. Okay, er vi klar? Albu. Ej, lad mig lave et trick. Vi skal nok tage dem. Vi har dem. Vi vinder! Vi skal lave vores... Nej.
De vandt derovre. De tabte. Det er ikke så godt. Nå, vi fortæller lige om, hvad det rent... Jeg har slet ikke fortalt om, hvad det er rent faktisk, at vi laver lige nu. Vi skal til musik i lejet her senere i dag, men vi laver lige en lille smule olympiade inden, så vi har 6 forskellige discipliner, vi skal igennem. Vi har startet med noget, der hedder titties, så har vi lavet beerpong, og nu skal vi lave kævle. Indtil videre har begge hold 1 point hver. Ja, 1 point hver. Så den er spændt. Den Det er tight. er meget spændende. Very tight. Louisa, hun er mester til at åbne øl. Locked and loaded. Du bliver nødt til at vise dem nu, så man rent faktisk kan se The Moneymakers. Du kan ikke få min tommelfinger på YouTube. Ej, og de ser bare så sjove ud. Let's go! Den er. Godt, let's go. Så er der bong. Så er der bong. Pust. Slow, steady, undress. Det går ikke super godt for vores hold lige nu, faktisk. Vi er ret meget ved at tabe lige nu. Det er ikke så godt. Dupsi. Hey, det er godt set. Let's go. Okay, ja, men de mangler at ramme 1. Og vi mangler at ramme alle deres 5. Ram det 1! Ja! Nej, du må sgu. Man kan bare suge det op. Så kan så. Hvad laver hun? That's my baby sis. Medskub. Ej, så pusser du bare på kraven. Det er ikke ret dårligt i maven. Jeg vender den mod kraven. Okay, 50% af skub. As usual. Bare du ikke tisse i buksen. Easy target. Okay. Okay, 3, 2, nu. Pust nu. Pust. Hvad sker der? Alle var ved at dø. Jeg synes, det er pust, men der var stadig sådan noget tilbage. Go! Det gik ikke super godt. Vi tabte. Og vi er blevet ægte gamle, fordi sådan, det sekund, jeg begyndte at løbe, så kunne jeg bare mærke sådan, at min lår, der var fucking godt. Jeg har fået strækket et eller andet min lår, det gør fucking godt. Gamle dame. Jeg er blevet gammel. En gammel dame. Ja, og de andre spiser lidt pastasalat, fordi de er frivillige, så de skal til at arbejde. Ej, jeg glemte havmælk. Vi laver en lille kaffedrink nu, så vi er fresh til senere. For nu af, der vil jeg lægge kameraet herhjemme. Det tager nemlig ikke med hen til pladsen, fordi det kommer til at gå galt. Så jeg vlogger på telefonen nu af. Så hvis det er dårlig kval, then you know why. Kaluha. Det var ikke mig, der sagde kaluha. Nej, det hedder Men det hedder det nu. Ej, den er god, den her. Hvor smag? Ja, smagen den i den er virkelig godt. Det bare viner virkelig meget vodka i. Den er meget varm. Ja, men den er virkelig god. Det er jo kaffe. It's really good. Ja. Men begge to smager rigtig godt. Jeg føler ikke, altså i forhold til, at vi lavede... Virkelig godt. Ja, Ice eller coffee-blanding, du havde med hjem til Ja. Mælleskild, den var sygt god. var den ikke det? Jo. Virkelig god. Jeg drak mange af dem. Må jeg også bede om lidt af vodka? Men jeg tror, vi ses nede på pladsen Ses vi der? til næste opdatering. Jeg er jo nok fart over den. Transition! I'm not good at dancing, so just be with me tonight. Wanna taste your chapstick, call it mango sugar.
ekstra mange penge, så parter det koster 2.000, og enkeltdags det koster 1.000 per dag. I just want to forget about the things I had to do. Turn my floors to trampolines, levitate right through the roof. I just want to forget about the things I had to do. Turn my floors to trampolines, levitate right through the roof. Jeg har ikke mere stemme tilbage. Nej. Men klokken er 4:30, og vi er på vej hjem nu. Vi var bare hjem, og det er fordi, det ikke er kedeligt. Ikke fordi det ikke er Herovre, ja. Men det er tid til klassen lukker nu. Jeg har ikke nogen stemme tilbage. Malle, det er min normale stemme der lige nu. Det har samme stemme. Min stemme er normal. Ja, det har været ret normalt. Men vi slutter af for i dag. Så siger vi tak for i dag. Godnat eller godmorgen, solen er stået op. Tak for den her vlog. Farvel og tak. Og